grønne landinger. Bygger Stirling laver grønne landinger. Det vil sige, som omkring snart fastsætter din motor i tomgang. Bling, bling. Vi ligger 1000 fod. Flaps down. 1000. Og se de huse, der ligger nede i den her dal. Ja. Det ligner sådan lidt sådan et tog, der er gået i stykker. Der er gået i stå. Det er fordi jeg filmer. Nu er nok, der kommer alle de der vindmøller. $200. $100. $50. $20. $10. That's down. I've done my travel. Velkommen til Mallorca. Vi beder venligst holde sikkerhedsbæltet fastspændt og holde midtergangen og nødgangen med fri for alt håndbagage, indtil flyet er parkeret og symbol med sikkerhedsbæltet er blevet slukket. Så vil vi gerne minde om, at alle husker at folde deres personlige ejendele med her fra flyet. Vi gør lige lidt opmærksom på, at det først er tilladt at ryge, når I er kommet ind i et område, en lufthavn, hvor rygning er tilladt. Så håber dagens besætning, I har haft en behagelig flyvning med os her til formiddag, og vi har kun tilbage at ønske en rigtig god ferie. Tak for nu og på gensyn. Så har vi information til de forældre, der har fået udleveret ekstra bælte og redningsveste til deres børn. Vi beder gerne, når vi er kommet ind, og kaptajnen har slukket skiltet med fasten seatbeltsign, og I skal forlade flyet, om at lade både bæltet og vesten være på jeres stolsæde. Så ser nogle andre allerede en flyver. Chef for de andre efter fly. I får nok at se et fly lige om lidt. Ja, det er der. Prøv at kigge derud. Der kommer et fly. Og nu er der allerede en til, der skal til at lande. Det er sådan, når piloterne de regner, så kan de stå derunder.
My Travel. One of the last that's back. Damage good. By My Travel. Condor. Det er nok en af de sidste slagse, My Travel.